Er du klar? Ja. Jeg tror faktisk, det er nemmere i virkeligheden. Ja. Fordi jeg tror, jeg ikke brættet gør sådan her. Nu har jeg set, at jeg prøver det så længe. Nu skal jeg kraft ud med det. Du kan godt stille dig bag køen af. Bare øve mig. Du skal bare ved med, at jeg stiver. Lærer du det? Hvor de højt, hvis jeg står med rekord. 30 sekunder. Ja! Jeg får rekord! Okay. Ja, jeg er lige glad for det. Jeg får bare mig. Skal vi lade lige se ham? Oh yeah. Mathias? Mathias? Og vi tager den langsomt. Han følger bare bølgerne. Fuck, det er svært med strømper på, fordi man gider. Kom så. I skal sætte nogle, I skal sætte nogle propeller op her. Så man begynder at sprøjte. Fuck, jeg gider med strømper på. Nej! 27 sekunder. Det er fandme nemmere. Ja, når det er, det er bare skørt på Det er nemmere uden strømper. Jeg er allerede bange. Bare det, den rykker sig rykker nu. Jeg har været krop, der er kigget på den. Det må ikke godt. Prøv så hvor god jeg er. Prøv lige, hvor god han er. Er du klar? Ja. Pas på, du ikke vælter lige så snart den begynder. Ja, han kan også kigge den anden. Så skal du vente om, mens den kører, Gade. Det kører den. Og stille og... Den surfer. Havvej! Det var godt startet. 18 sekunder. Det var godt startet. Sagde du 3 sekunder?